Hos Solé har vi et ønske om at gøre solceller til allemands eje. Det skal være nemt, overskueligt, og det kan vi hjælpe dig med. Og netop for at gøre det nemt, kan du vælge at bruge vores beregner, eller du kan kontakte en af vores energirådgivere, som vil hjælpe dig med at finde den helt rigtige løsning. Og nemt bliver det også, når du skal installere dit nye solcelleanlæg. Fordi så hjælper vores erfarne tømrere og certificerede elektrikere dig hele vejen, indtil du er glad og tilfreds. Faktisk er alle vores produkter EU-godkendte, og de er nøje udvalgte ud fra ydeevne, kvalitet og pris. På den måde får du det bedste produkt til den bedste pris. Hos Solé har vi også flere forskellige finansieringsmuligheder. Du kan enten vælge at betale det hele kontant, men har du ikke mulighed for det, så har vi en løsning, hvor du kan finansiere det, så afdrag og besparelse faktisk går hånd i hånd. Vi glæder os til at se dig.